fandme alt med fucking morgenmotion, mand. Jeg smager med min fede mave lige i øjet. Og så giver det ikke engang en klask for mig ned. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbær, min kanal. Velkommen til. Vi sætter lige heroppe. Ja, det er nemlig der, du plejer at sidde. Så ved jeg ligesom, hvor du hører til. Og det er mega smart at have dig til at sidde et sted, fordi så bliver du ikke forvirret over alt det der forskellige vinkler. Ej, jeg synes faktisk, at der mangler nogle vinkler. Og det vil jeg gerne give Christian Drastrup ret i. Nu tager jeg en sommer, hvor jeg øver mig lidt i at bruge et andet kamera. Jeg skal bare have det lært at kende, før jeg tager det i brug. Altså, der er ikke noget så nemt som GoPro. Start det og optage. Der er ikke noget med dybdefokusering. Der er ikke noget med dybdeforhold. Der er ikke noget med alle indstillinger er sat. Max ISO, det er der også en indstilling på. Så den kan ikke komme højere op. Og hvis der er for mørkt, jamen, så bliver den bare ikke. Altså, så kører den bare ikke højere op, for det kan den ikke. Og det er sgu lidt lækkert. Vi starter med solskin og 16 grader. Okay, nu er den så nede på 15 grader. Men stadigvæk solskin. Jeg skal love dig for, at der er solskin. Jeg starter på 16. Okay, der er 25 grader herinde, mand. Jeg holder ikke sådan en dag herude, mand. Altså, det gør jeg bare ikke. Man kommer jo til at svede, bare ved at sidde og trække vejret. Det er altså ikke fedt sådan noget, som jeg overhovedet ikke fed. Det er ikke fedt. Og hvorfor er det ikke fedt? Det er fordi, det er ikke fedt. Det Brian har sagt det. Og det er det, der tæller. Når Brian har sagt det, så er det ikke fedt længere. Nå, så du holder der, lille frøken. Hej på dig. Hun så ingenting nu. Nu sagde hun jo bare der og lavede ingenting. Fordi det er sådan noget, nogle kvinder, de kan. Men jeg kom sent afsted, den er 52. Og det er faktisk lidt med vilje. Fordi jeg skal ikke ud og hente mit første skolebarn i dag. Hun sagde, jeg fik at vide, at hun så selv for at komme i skole. Nå, okay, fint her. Men så har jeg hende bare med hjem, så det kan jeg godt finde ud af. Det kan jeg godt finde ud af. Så vi kører over og henter min første skoledreng. Ja, for den anden er en pige, ja, så det forstår jeg nok. Og så dansk season ligesom går i gang. Jeg ved ikke lige, altså, det er tirsdag, der er... Jeg sagde i går, at der var 4 dage tilbage på den video. På den video der. Der sagde jeg, at der var 4 dage tilbage. Og så kan man ikke rigtig sige, at der... Så må der være 3 dage tilbage i dag. Det antager stærkt, der er. Tirsdag. Onsdag. Torsdag, fredag. Men jeg er jo gået i gang med tirsdag. Og når I har set videoen, så er tirsdag jo ligesom... Tirsdag. Så må det være onsdag, I ser den jo. Torsdag, fredag. Og I får fredagen om lørdagen, tænker jeg. Og så livestreamer jeg om søndagen. Så får I weekendens strabasser om mandagen. Og så er der gået ferie i den. Så ved jeg ikke, hvad der sker i ferien. Det har jeg sagt til jer. Jeg siger det gerne igen. Får vi helt sikkert. Siger det gerne igen, mand. Jeg ved det ikke! Nej, og det gør jeg ikke. Og sådan det bare. Jeg ved ingenting. Står han bare pænt og venter ude ved hækken, hvorimod den her dreng her, han kommer først ud, når jeg er her. Se, det er fandme urimeligt. Lottung. Så nogle har vi alle sammen. Der er så tæskehamrende varmt i dag. Det er helt vanvittigt. Det virker i hvert fald sådan. Men det er det ikke. 14,5 grader. Klokken er... Otte om morgenen, det er jo helt åndssvagt, ikke? Jeg har samlet mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af, og nu er jeg på vej ud for at tanke. Jeg synes, det er lidt urimeligt et eller andet sted. At nogle skolebørn må have lov til at komme i Forop Sommerland, mens andre ikke må og skal blive på skolebænken. Ej, det er lidt urimeligt et eller andet sted. Indtil videre, så har jeg kun så er det vist kun AK-klasserne, der har fået lov til at være derude. Efter hvad jeg har opdaget. Fordi jeg synes sgu ikke, at der er nogen klassetrin eller nogen klasser, der sådan ligesom bliver der kørt derud. Udover AK-klasserne. Og i år, så er der vist sparring fra Rebild Kommune til at komme afsted. Så det vil sige, at dem, der kommer afsted, det er ganske, ganske få elever. Jeg spurgte nemlig nogen, hvad så er jeg? Jamen, de er sgu ikke afsted i år, fordi der er sparring på det. Nå, okay. Så snakkede jeg ikke mere om det, fordi jeg troede ligesom, da jeg hørte, at én skulle afsted, så tænkte jeg, så var der flere, der skulle afsted. Og da jeg så lige hørte, at nummer to, han ikke skulle afsted, fordi der var sparring, han skulle have været afsted. Men han kommer så han glæder sig til næste år, fordi der skal de afsted igen. Hvorfor er der nogen, der skal afsted, og nogen, der ikke skal afsted? Og hvorfor er det kun AK-klasserne, der skal afsted? Altså de særlige klassetrin. Jeg ved ikke, AK, er det, står det for aktiv klasse, eller hvad? På grund af de aktive klasser, så skal de i Forop Sommerland eller Dyr Sommerland. Jeg ser sgu ikke rimeligheden i det, det gør jeg godt nok ikke. Dengang da jeg gik i skole, der fik man satanedme ikke lov til at komme afsted. Der var du skolebænk hele tiden, så igen, du skulle lære fra du startede til du sluttede. Sådan der. Sådan husker jeg det i hvert fald. Jeg husker sgu ikke, at der var nogen klasser, der tog afsted, mens andre de blev hjemme og læste en lortebog. Hvis vi endelig var noget skete noget spændende i klassen, så kom der et video, hvad var det? Jo,
et stort tv med en videobåndoptager på ind i klassen. Og så vidste man, så nu skulle vi se tv. Yeah, det er vi bare glædes til hele dagen. Det var nok det, der maksimalt skete i klassen. Men nu til dag, så er det simpelthen, så er der altså nogle børn, der får lov til at komme afsted til Forbes Sommerland. Så er der altså nogle børn, der kommer afsted til Forbes Sommerland. Jeg synes ikke, det er helt fair. Jeg synes jeg sgu ikke, det er. Men det skal jeg heller ikke blande mig i. Jeg er jo bare chauffør. Og det skal jeg koncentrere mig om. Men jeg synes, det er et eller andet sted bare, jeg føler mig enormt snydt. Jeg vil sgu da gerne være i Forbes Sommerland, da jeg var yngre, eller i Djurs Sommerland, dengang jeg var yngre. Det gad jeg da godt. Men det skal man så bare ikke. Nej. Så det er trials. Ja, det er meget trials. Jeg er lidt i tvivl, den lyd, der er hurtigt med. Jeg har kraftigt gabt 6 gange. 7 gange. 7 gange siden jeg læste børn af, og jeg startede optagelsen. Er det så 7 gange, jeg har gabt nu? Fuck, det er lige. Det er lige. Og lige den her cyklist foran os. Vi kan se fremad. Men jeg vil køre over for tanket, og så vil jeg køre hjem af, for der var vist ikke rigtig noget på mit vognløb. Jeg havde været inde og kigge. Det gør det da trygt ny. Gør mig kraftedeme, jeg vil gerne holde nu op, mand! Åh, det er fucking irriterende! Jeg gider ikke sidde og gabe den hele dag, mand! Jeg gik tidligt i seng i går. Jeg er svært ved at stoppe i morges. Jeg er fuldstændig drænet for energi. Og jeg gaber som sindssyg og pistræt hele tiden. Hvad fuck sker der for det? Nu kommer varmen, og det er ikke til at sove nogen steder. Slet ikke i sommervarmen. Slet ikke i dagtimer, mand. Øv! Hvor noget lort! Ej, det er kraftedeme med trælsen, og det kan is mig. Det kan is mig op, kan det! Og især det, at jeg gaber konstant, mand. Min kæbe er bare ved at gå i led. Og der er et nyt et på vej lige om lidt. Jeg kan mærke, at det bygger sig op inde bagved. For helvede, mand! Vi ses bare over tankanlægget, ikke? Skal vi ikke sige det? Det er vist meget nemmere. Jeg sidder her og gaber kæben og leder, fordi der er videokamera tændt. Det er kraftedeme for meget, det gode, mand. Magt ikke opgaven. Tydeligvis ikke. Så er det utroligt, alle de fucking syge rytter, der er herude, mand. Pis nu af med jer, mand. Lorte fucks. Fucking lorte fucker. Lorte fucker. Den ene var den anden var kraftedeme. Jeg lige med 3 cykelrytter. Slap nu af, mand. 3 alligevel. Fuck, jeg er altid, man løber forud. Nu stopper jeg med alt det fucking morgenmotion, mand. Jeg smager med min fede mave lige i øjet. Og så giver det ikke engang en klask. Hvorfor 20 alligevel. Altså, den plejer at ligge omkring 3, 4 og 27. Og hvor meget kørte jeg i går? Jeg kørte min morgentur, kørte min 12-tur og jeg kørte min 15-tur. Jamen, jeg ved ikke. Der var ikke andet på vognløbet i går. Og det ser heller ikke ud til, at der er det på vognløbet i dag. Så igen, altså, det er sgu godt nok, du. Det er sgu godt nok, du. Klokken den er 11:27, og jeg er på vej op efter mine skoleelever her klokken 12. 2 stykker skal hentes, 2 stykker skal med hjem i dag. Min lærepige, hun sagde, hun vil gerne med hjem i dag, fordi det havde hun brug for. Så det kommer hun da bare. Det er ikke noget problem. Det er der ikke dårligt i, at man lige har brug for det. Ja, der er jo lige også. Jeg har fået redigeret, jeg har fået luftet hunden, jeg har fået lidt at spise. Og jeg er blevet ringet op af bossmand for at høre, om jeg kunne eventuelt køre bus i uge 30, fordi der er noget, der hedder Danacup. Og Danacup er noget, hvor fodboldspillere fra stort set hele verden kan samles, hvis de har lyst og råd og tid og overskud til at komme. Så kan de komme ned og spille fodbold mod hinanden, mod nationer. Og det her, det er meget, meget unge mennesker. Så det er lidt hyggeligt faktisk at køre rundt deroppe, fordi stemningen er god, og energien er fed, og ja, men det er sgu lidt hyggeligt. Det er det faktisk. Problemet er bare det, nu har jeg Kirsten, så det kan jeg sgu ikke. Og samtidig så har jeg også en datter, som jeg heller ikke ved, hvad fanden hun skal i ferien. Så det bliver nok ikke lige til noget. Det går sgu nok det hele, ikke? Ja. Det er tirsdag. Der skal jeg ikke det vilde. Jeg har ikke hørt fra Yberfyrst, men det kan jeg stadigvæk nå, om han vil have, at jeg kører den lille pige på jul og alt det pjat, der er over for Suldrup. Det kan godt være, han gør det, når jeg har kørt skolebørn. Det må vi se. Men lige nu, så den vej der, jeg er på vej op til Skørping. Vi ses senere. Nå, det må egentlig være ulideligt at sidde i sådan en fotovogn i dag. Ej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det der. Ved ikke, stejs fyr. Jeg har samlet skolebørn op her kl. 12. Jeg har sat skolebørn af klokken 0. Senere i hvert fald. Jeg har også sat dem af igen. Og så fik jeg en køretur ned fra Hobro sygehus. Et sæde oven i købet. Det er altså ikke så tit, jeg får det. Sæde, en mand, der er 80 år gammel. Han skal samles op i hovedet engang. Så det er spændende. Og nu aner jeg så ikke, hvor den skal hen, altså. Det går nok. Men sidst jeg kiggede, der var der 12-turen, og så var der skoleturen kl. 15. Så det er de så ændret på, jo. Det er godt nok. Så der har vi noget at køre med. Det kan vi godt lide. Jeg kan køre ned og hente det, så vil jeg se, hvor han skal hen af.
Det bliver spændende, om det er Østerhurp eller Aalborg, eller på den anden side af Aalborg. Eller om det er herovre ved Farsø, eller om det er... Hvor dalene nu må være henne. Det er altid spændende. Vi ses senere. Jeg har fået kørt den ældre herre. Han boede alligevel 45 minutter. Nej, han boede nok mere væk fra Hobro. Ja, hvad blev det til? Nå, han bor i hvert fald køreafstand til min skole. Der bor han 44 minutter væk fra den skole, hvor jeg skal hente børn. Og det vil sige, at jeg har måske selv et kvarter derhjemme, før jeg så skal stresse ud af døren. Og det gider jeg bare ikke. Jeg tænkte, så kan jeg lige så godt køre over på skolen, og så holde derovre i stedet for at vente på børnene. Så det er det, jeg gør. Jeg har kurs mod Skørping School. Og kan vide, ikke vil have mig ud på motorvejen. Jeg skal ud på motorvejen, Nej, vi skal fucking ikke ud på motorvejen. Det er sådan det, man. Gider det kraftedeme ikke, den fucking motorvej. Der var en, der blev en studerine. Studendine. En studendine. Er det den studen, der den i den nytten studen? Så hvis jeg havde været der, så kunne man godt have mig. 24 grader udenfor, klokken den er sådan 4:02. Jeg har afleveret mine skolebørn og er nu på vej hjem af. Jeg formoder ikke, der kommer mere fra ind til af. Og desuden så heller ikke jo, jeg har en halv times køretid nu. Men ellers så skal jeg satanem også ind og holde pause. Og så tror jeg muligvis, der er noget galt med... Lige sidst på dagen, det startede også med, at der var fejl på den i morges. Super du. Så jeg kunne ikke få min næste tur ud eller en ny besked ud, så jeg må vente og se, hvad det er. Og der er møller bag dig, og der er møller bag dig. Men jeg har ikke så meget at sige, at jeg er på vej hjem. Har nogle rester i køleskabet, som jeg har tænkt mig. Og der er faktisk nogle kartofler imellem. Og dem har jeg tænkt mig lige at smide på panden sammen med en helvedes masse kød. Og så kalder vi det for mixebad. Og det var mixebad, og det... Åh, jeg har løg. What? Jeg kan få løg i. Gud, det er helt glemt. Ej, hvor lækker. Det bor lækker. Forbereder sin kørsel. Ej, det er nemlig skægt. Erhvervschaufføren havde taget afstand op til en traktor med hænger. Og der var sådan en bitte en, der lå lige op i røven af den og lå og flakkede ind og ud af vejbanen for at se, om man kunne se frem, om der kommer nogen. Og erhvervschaufføren ser mig og kigger ud i horisonten og begynder at accelerere, og det er en lastbil. Så han skal bruge lidt mere tid til det. Men igen, han forudser ved at øge hastigheden ned bag traktoren, så når han overhaler, så er han i højere hastighed. End hvis han bare var kørt hen, kontrolleret og trukket ud. Hjælper altså en gang imellem mig det der med at læse trafikken. Være forberedt i trafikken. Forudse trafikken så godt man nu kan. Men det hjælper, og det gør det. Og det lindrer nogle situationer, som der er flere biler, der kan komme forbi, fordi nu er de begyndt at accelerere. Lastbilen kommer forbi. Så kan du se, okay, der kan jeg også godt være, så kan jeg også godt være der, så kan jeg også godt være der. Og vupti, så kan de alle sammen være der. God. Men jeg kører hjem af, og så ses vi i morgen. Chelle. Yeah. Jeg misunder kvinder helt vildt, fordi de kan have kjole på. Det synes jeg er mega snyd. Altså, det er mega snyd. Lige nu kan jeg godt trænge luft til mine testikler. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbærs. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Kan du hygge dig, hold dig munter og hold den flyvende.